I langt over halvdelen af nutidens børnelegetøj er der indhold af farlige kemiske stoffer, som er siddende skadelige for børn. Børn er ikke fuldt udviklet, og derfor mere sårbare over for farlige stoffer i legetøj. Et af stofferne i legetøjet er ftalater, som er mistænkt for at være hormonforstyrrende. Hormonforstyrrende stoffer kan nedsætte drengens frugtbarhed og kendt for at være kræftfremkaldende. Desværre er det ikke kun ftalater i plastiklegetøj, som der er farligt. Og ved maling på trælegetøj er der blevet fundet stoffer, som står på listen over farlige kemiske stoffer. Det mest farlige plastik er PVC, som står for polyvinylklorid. Som man kan høre i navnet, er der indhold af klor. Klor kan være sundhedsskadeligt, hvis man indtager for meget af det. Som et lille barn vil man gerne udforske ting ved at putte dem i munden. Hvis der er farlige stoffer i legetøjet, kan man risikere, at barnet bliver hjerneskadet. Under opvarmning af PVC, så opstår der HCl, som er saltsyre, som vi alle ved er giftigt. Hvis man rører ved saltsyre, kan man risikere huden efter, hvis det ikke bliver behandlet med det samme. Og det vil I ikke have jeres børn udsat for, vel? Den eneste måde at få børn til at loppe med en til de farlige stoffer er at lade være med at købe legetøjet med de farlige stoffer i. Der står altid på legetøjsboksen, hvad legetøjet indeholder af farlige kemiske stoffer. På den måde er du altid sikker på, hvad dit barn putter i munden. Der er mindst chance for indhold af farlige kemiske stoffer i det hårde plastiklegetøj. Så legetøj som f.eks. Lego er dermed ikke farligt for dit barn.